Hej, mit navn er Torben, og jeg arbejder hos Sinus hovedtelefons butik i København. Vi skal i dag anmelde den her Audio Technica ATH SR5 BT. SR5 BT er den nyeste version i ATH-serien fra Audio Technica. Normalvis bevæger Audio Technica sig i lidt større størrelser af hovedtelefoner. Med SR5 BT har de prøvet at lave en on-ear. Den her on-ear sidder ufattelig godt. Vi snakker memory foam på begge puder. Vi snakker memory foam på bøjlen, hvilket gør, at den tilpasser sig dit hoved og gør det utrolig behageligt at have den på. Audio Technica har aldrig lagt vægt på at lave trådløse hovedtelefoner. Det er det gjort med denne SR5 BT, og man må sige, at resultatet er blevet rigtig godt. I forhold til mange andre on-ear hovedtelefoner er SR5 BT lidt mere vellydende. Normalt ser man hovedtelefoner på en 600-800 kroner. Det er meget standarden i dag. De her tager næste niveau og giver dig endnu bedre lyd. Faktisk med kabel går de fra 5 til 40.000 Hz. SR5 BT passer op som alt andet Bluetooth gør. Gå ind på din telefon og find den og par den op. På SR5 BT har du også NFC, Near Field Communication eller nærfeltskommunikation. NFC gør det utrolig nemt at parre enheder med hinanden. Har man en NFC-enhed som iPhone 6 eller Plus, kan man holde den henover, og det parrer op med det samme. Kontrol og styring på den her hovedtelefon er også forholdsvis nemt. Det er som på mange andre hovedtelefoner, one touch. Det vil sige, at du har en knap, du kan styre det hele på. Du skruer op, skruer ned, frem, tilbage, start, stop, modtage kald, læg på. Alt på en knap, og det fungerer rigtig fint. Du kan også bruge det medfølgende kontrolkabel og styre den fra din telefon. Batterilevetiden på den her hovedtelefon er rigtig høj. Helt op til 38 timers batterilevetid kan du få på den her på bare en opladning. Vi i Sinus er yderst tilfredse med den her hovedtelefon. Den lyder vanvittigt godt. Den er lille, den er handy. Du kan tage den med, den kan pakke sammen. Det er svært at finde nogen fejl overhovedet ved den her hovedtelefon. Det eneste man måske kan nævne kan være, at det er en on-ear, og ikke alle synes det er så behageligt, og har man briller kan det også være et problem. Men on-ear er, hvad on-ear er, og det vender man så hurtigt til. Audio Technica kommer endnu en gang med super japansk kvalitet. Man får simpelthen lyst til at lytte musik, når man står med de her hovedtelefoner på. Vi i Sinus kan kun anbefale de nye ATH SR5 BT, som fås i sort og i grå og hvid. Så kom ind forbi butikken og tag et lyt på dem, eller se dem på vores hjemmeside sinus-store.dk. Tak fordi I så med, og vi ses til en anden anmeldelse.